er tre nu. Hvor er de store? Der er en fjerde. Der er fem. Ja, men så kommer der to mere nu, så er der syv. Der er fem. Der er bare seks. Okay, jeg indrømmer måske, at der godt kunne være seks. Ej, der var syv. De er jo bare lige her. Ej, hvor er de bygget, mand. Jeg har lige givet mig i med. Åh, nu skal jeg.